Vi har rimelig dårlig statistik mod Greve, så vidt jeg husker, og Greve de er et stærkt hold. Så vi skal ind og spille rigtig, rigtig godt for at kunne presse dem og forhåbentlig kunne få et point med derfra. Et cifretip, hvis du skulle komme med det, hvad er det? Nu har jeg ikke lige kampen inde i hovedet, sådan enkeltvist, men vi vinder 4-2.